Hej, jeg hedder Malene. Jeg er 32 år, og jeg arbejder som. eller jeg er i en handelselev øh, hos et firma der hedder Largo Magneter International AS, hvor vi sælger industrimagneter til ja, forskellige industrier øh, og laver magnetiske løsninger til det. Det er spændende at være elev i en virksomhed øh, som Largo Magneter. Øh, vi er en ret lille virksomhed, så jeg får lov til at prøve rigtig mange forskellige ting. Det kan være alt fra kundekontakt til at lave priser til nye produkter, øh, vedligeholdelse af hjemmesiden. Jeg har pt. også primært fokus på al vores markedsføring, så der er rigtig mange bolde i luften. Jeg er snart færdig med min elevtid hos Largo. Det slutter her i februar. Og der har jeg fået at vide at chefen, at han gerne vil beholde mig. Det er jo rigtig dejligt. Jeg ser uddannelsen som hans som en rigtig god grundsten for at kunne komme videre. Man kan parre den i alle mulige retninger, og det synes jeg er ret fedt, at nu er jeg ikke bare en bestemt ting, men at jeg kan præge i alle mulige retninger. Det synes jeg er super spændende.